Jamen, jeg forsker i følelser og hvordan kroppen informerer følelseslivet, og i min afhandling har jeg haft et specifikt fokus på kroppens rolle for aldersrelaterede ændringer i følelseslivet i voksenalderen. Jeg har været meget sådan fascineret af og optaget af det her robuste, men paradoksale fund, der er i litteraturen, at man oplever mere følelsesmæssig velvære med alderen, som er lidt paradoksalt, fordi at vi også oplever en masse fysiologisk forfald. Vi oplever en masse sådan tab. Så jeg er lidt nysgerrig på, hvad er det, der gør det? Og det har været sådan ligesom min vej ind i det. Helt kort fortalt, så mit eget take på det er, at der er noget af det, der involverer kroppen, og at kroppen kommer til at fylde mindre for den følelsesmæssige oplevelse, så vi bliver ikke så meget kuppet af vores krop, når vi står i følelsesmæssige situationer. Jeg tror, der er mange ting, som sådan giver mig glæde ved forskningen. Der er det der med, at man kan få lov til at tilegne sig ny viden og opbygge nogle kompetencer, og jeg elsker at skrive, og jeg elsker sådan at fordybe mig. Og jeg kan godt lide det her med at kunne bidrage til, at der bliver genereret ny viden omkring et fænomen, som jeg er interesseret i. Så det er noget, der giver mig arbejdsglæde sådan ved selve forskningen. Og så tror jeg også, at der er en stor del af min glæde, som kan tilskrives de relationer, jeg indgår i arbejdsmæssigt. Jeg har fornøjelsen af at arbejde sammen med en række erfarne og passionerede og motiverede forskere. Og i mit samarbejde med dem, så har jeg både sådan fået mulighed for sådan faglig sparring og lave forskellige projekter sammen med dem, men også det her med at sådan få lov til at udvikle mig som ung forsker og få lov at lære af de lidt mere erfarne, det synes jeg også er noget, som giver mig en stor arbejdsglæde. Om 10 år, jamen jeg synes, det er lidt farligt at udtale sig om, hvad man har opnået om 10 år. Det, jeg kunne ønske mig, var jo at fortsætte i forskningen, om det så bliver på universitetet eller i en anden kontekst, det ved jeg ikke. Men jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at fortsætte med at dyrke forskningen.